Nej, nej. Lige præcis. Ja, ja. Nogle gør det jo for hyggeligt og tjener penge, og andre gør lidt forskelligt. Det er godt. Jamen det er fordi loden tillede mig mere på det. Men den måde, så gjorde det, jeg kommer ikke til dyrlæge. Og så kan man se det, hun har så lavet 2 kroner, og den ene der, som ligger i den og så jeg kan prøve at få den ud. Det er afgørende. Det er lige præcis det, fordi Isabelle kan jo ikke. Nå nej, han er jo Jacksons søn. Og så længe det går godt, så står 100%, og når det går fint, så ved jeg godt, at det kommer Nej, og det skal jo ikke. Men jeg forstår det godt, at vi er fuldstændig sammen. Og så finder man ud af det her. Og så laver man, og så laver man afslår. Nogle af de kunne jeg har hvor jeg skal snakke om, dårligt der. Jeg bare må holde på i hånden, og jeg har holdt lidt til, og det er bare det gik ikke så frem. Det har været god video, det har været sundt, men hvor det var en, og så har der været andre, hvor jeg har set måske. Hvad den laver, det er ikke dårligt, men det er ikke, jeg vil... Ja, hvor man så tænker, altså... Og så er det bare rigtig irriterende, når man bare kommer til det. Og man bare... Oh my god. Altså, det er lidt godt. Jamen, altså, ja. Og det er lige pludselig, så det går galt. Det er vi mange sådan her. Den her der er lidt mere ret. Altså, der har lidt stærke side. Det er jo det, jeg synes, der er siden af en tæve i dag. Og der er bare helt mega god fedt. Når jeg læser kritikken, så er det meget helt. Så de 3 forskellige dommer har jo sendt sig sammen. Ikke fordi der er ikke nogen af dem, der er faktisk. Jeg har lavet nogle af de der og Jackson. Nogle der har der hjemme, der har men altså, hans far var også lidt hjemme har vi ikke. Så det er lige meget nemt, at vi får det. Så er det jo mere solid, og det synes jeg jo, det du i hvert fald har udsiddet, det er jo også derfor, man kigger lidt mere på det, er jo det, jeg synes,
det er også ikke godt. Jeg får faktisk jeg går meget op i det der med, at de er helt klart tilbage. Jamen, den her handel, der er ikke helt tilbage. Hvad ligger der bag? Nu skal vi godt ud og se, hvad ligger der der. Hvad er det? Men det er også det, der gør det. Fordi drømmen er jo at lave et harmonisk hus, som ligner hinanden. Alle er af god kvalitet, og så er der bare en, der er lidt bedre end de andre. I stedet for, at man har som udstiller kan du være fuldstændig ligeglad. Bare jeg får den, der er stjerne. Men som opfatter, så får du aldrig noget for det er et godt eksempel på, at vi har faktisk præsteret til en rigtig god teorier. Det er faktisk ret og i løbet af en så har vi ikke fuldstændig. Og skolen, det tager der ikke over. Altså, og jeg synes, det er jo at kende teorien så godt, og så arbejde videre med det. Forbedre næste generation, og det er harmoni, og det er så langsomt. Så kommer man hen, hvor man får et resultat, man nogenlunde kan forvente, det sidder ikke helt ved siden af. Det synes jeg jo. Og især det, jeg har gjort her hos andre, har der ikke været til mig. Jeg kan næsten ikke noget klasse gaver, og der er noget godt. Det er virkelig få raser, der ikke ser sådan en. Jeg har også været i det. Jeg synes, det er interessant. Men også nogle af de opgaver, der var i forældre igen. Hvad er det, de laver? Hvad er det, de sætter sammen? Hvad er det, de gør? Hvordan kan jeg se det ud? Jeg kan ikke tage med over på Nej, det skal det. Det var også det, at også var det jo. Lige præcis. Ja. Altså, i Sverige har man jo meget to i verden. Så kommer der helt i verden. Altså, vi får de andre, der snakker om, det har så mange titler. Lige præcis. Møder du så en titel? Jamen, jeg synes lige præcis det der, man hører til. Jamen, jeg har peget på 2 og 2, og de har så mange titler. Ja, men det ser altså ikke så godt ud, det her. Du er godt klar, at du får godt for fejl på de 2 linjer, ikke? Det er sådan, det er godt. Og der sidder jeg jo bare pænt. Jeg vil hellere have linjer, der passer sammen, for en linjer, der sådan forskellige forkert af hinanden. Linjer, der passer sammen, linjer, der er lort, ikke? Det synes jeg jo bare til sig selv. Men først, man skal have en egen forventet strøm. Altså, hvilken grundlag du skal have det til. Og så er der også bare en der gerne vil have sammen. Det er også det meget om, at jeg er rigtig høj nøje. Hvor er det fedt, mand. Og hvis de ved allerede, hvad de kommer til, så vil det gerne. Men der er bare nogle hus, der egner sig bedre til. Der bare har det der lidt, ikke jeg så dejligt, jeg vil bare gerne. Og så er der nogle andre, hvor jeg siger, det her det er ikke til jeg kan tage dem ud af perioden og køre dem op, og så kan jeg gå ind, og så kan jeg ligge banke igen. Så skal vi have en pause igen. Så skal jeg køre 3 ud, så lægge rundt igen. Altså, og så er man lige pludselig, der kan de være lige men jeg vil gerne have det ikke fedt med dem her, der bare jeg sover imellem, og så bare. Lige præcis. Og jeg synes, det er fedt. Samtidig med, at de kan slappe af, for det er jo heller ikke helt godt. Altså, det er nok, jeg vil rigtig gerne arbejde med det. Det er godt i ringen, men lige meget hvor godt det gør det. De vil ikke huske sidste, og det bliver og så vil jeg bare også gerne have det. Jeg også gerne vil have det her med. Men jeg giver dig helt ret. For os så handler det vigtigste om, at man siger, at det fungerer ikke. Det giver sig derhjemme. Så er det ikke der, vi skal.
Winston der, han var faktisk sådan, jeg ved ikke, om det meget op. Fantastiske mennesker, men det der med at have valgt på de mængde karrieremennesker, og det er måske ikke dumt, men vi er enige om, at han har været og så ville folk ham, at han var, ja, vi snakker om til maksimalmål. Men det værste er ikke, at det var igennem, og socialiseringen var sådan relativt på plads, og så havde vi en aftale, at jeg kunne få lov til at komme på min egen historie, og få lov til at komme og der kom han ind i den fase der, hvor han var virkelig selv han begyndte at blive lidt sådan som nogle ting, som jeg bare aldrig havde lavet ellers. Og der skete et eller andet med ham der. Ellers var han til sidst var det højt til den akavet, men efter det her, så lagde jeg mere mærke til, at han meget akavet i sin krop. Godt ville på at bare stå og kigge, og det er ikke sådan en stand på at sætte sig med sin hejs. Nå! Men rigtig sød menneske, men ikke særlig virkelig hundevenlig. Og det reagerede han på. Nu var det rigtig sødt, fordi vi var der og gik, og han havde så et møde i telefonen. Så alle var kommet ind og var lige faldet på plads, og så lige pludselig så kom Jesper ind ad døren, og så stod han bare og klippede. Det skulle hente ham. Og så blev jeg så lidt, det går hurtigt over, han finder jo ud af, han elsker hunden, at ham kunne ikke sidde og lege hold med det, det finder han hurtigt ud af. Det gjorde han bare ikke. Og så udviklede det sig, at Jule var meget sådan, at det er tvivlkontrol. Så det skulle ligesom komme fra ham selv af, og han var ikke muligt. Så han fik ligesom bare lov til at blive ved med at dyre den her usikkerhed. Og så var det juletøserne, der gjorde ting med ham. Jesper skulle være nærmere. Til sidst skulle Jesper ikke være nærmere, men han skulle spise, fordi han ikke spise. Og det blev bare værre, og bare tænkte, det her, det går vej. Altså, og da jeg ligesom kommer ind og får fat i det, og vi prøver at vende, der var det bare ligesom, der havde han bare en stor tvivl. Han var der også sådan, han var lige bare dyrket det, men han er bare farlig. Han er bare farlig. Og hvis I tænker mig til, hvad jeg har det er og så er I sjov. Jeg kunne ikke engang, det går ikke engang til med kultur. Så går han og giver ham i stedet for. Hvor helvede, altså. Så det har han bare, og hun var det, jeg skulle sige, hvor gør man lille. Så det fik jeg være ind der. Og så skal du selvfølgelig også lige tænke, jeg tænker det. Men jeg tænker, at hvis du stadigvæk kommer frem til det, så er det interessant, at det er noget, tænke mig. Så kan du finde noget med, at du skal komme en periode. Det har det mange garanti. Det er slet ikke at være det. Min mand er den værste i hele her. Ja, så er det lidt farligt. Men jeg tænker også, det er genialt med, at han er rigtig glad for børn, og der er ikke noget som helst. Altså, jeg har set ham her til den her liv, men jeg har set ham. Og han er herinde. Jeg tænker, jeg skal være mere op med det. Det er lige stående. Ja, der er ikke engang noget i oplevelsen. Han har Men der, hvor jeg både træner ringtræning, altså hvor jeg træner, og hvor jeg selv træner, her hos MMS, så han kommer til at få net på sammen. Og så har vi en, så går jeg med hårdløse. Så går man selv træne, eller så får vi ham til en gang. Er du sådan lidt smægt i det her hårdløse? Ja, altså, fordi går det ikke, så hjælper det, at man er der alligevel. Og fordelen med, at vi er så gamle, selvom det ikke er noget, jamen, så har han haft en stor dag, så har han lavet det op i verden. Og så er det bare så der er jo
dejligt, at det ikke er lidt svært. Og der bliver man glad heller ikke, der ikke holder og hjemme. Faktisk hjemme hos os, der bliver man ikke bare lige... man bliver ikke bare sat med det samme. Altså, for mig så handler det også om, at vi arbejder fra start af. Vi arbejder bare om, at vi skal have det her. Jeg kan ikke forvente det. så er det egentlig bare lidt et program. Ikke præcis. Har du ikke det, så Det er det, jeg synes, det er faktisk start af hjemmepart. Grundformen er det her, at du har kontakt. For ellers så kan I ikke samarbejde. Nej. Og det er nok det, der kan være min udfordring i alt det her, det er, at jeg ved det. At ja, ellers så kan det jo være lidt. Ja. Men det er jo lige præcis der, jeg synes, at du aldrig mange gange kommer. At det er lige præcis, vi får kontakt, vi får samarbejde. Fordi, nå, ja, det er det. Jamen, så skal du lige se, så kan jeg faktisk sige, og så kan vi gøre det. Hvorimod, når du bare stille din hund på bordet og sagt, så skal du lade at stå, og så er det det, du laver. Det er også det der med, at det var, altså, hvor højt driften er, at man må aldrig kælde mere end, man må aldrig kælde mere end driften, så så falder de op. Så på arbejde, så var det hele tiden. Den her var ikke man har aldrig mere, der er i gang. Ja, jeg vil hellere have en 80%, eller den præsterer 80% frem for ret på den, og så kun giver 50%, og så får jeg de bedste 80% for mig. Og nu der kommer en med glæde og Hvor jeg vil hellere have en glad hund, når vi går over den side, end en hund, der sidder til mig. Ja. Det er svært. Jeg vil også lige, jeg tror, du kommer nok til at træde ind over tæerne, fordi du kommer så i de her kælder. Ja. Men prøv her, det er jo heller ikke altid pænt, at vi skal ned, altså når du står og freestyle, så vil jeg gerne spille igen. Fordi skal vi så have en krølle på halen, eller skal vi holde halen?